Thomas, noget, noget helt andet, jeg gerne vil snakke med dig om, mm. det er lidt omkring maskulinitet. Mm. og sådan, hvad er den maskuline mand for dig? Ja, det, er, maske... det, er, det er fordi, det er meget over på sociale ja, ja, medier med ja, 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 personer, yes, som er Det er et, det er et interessant spørgsmål. Um, altså, jeg synes, faktisk, altså, det er jo først og fremmest maskulin, synes jeg, at hvile i sig selv. Uh, og ikke foregive at være noget. Altså ikke at tage en maske på hver eneste dag, der går ud for, for, for døren. Det er jo et tegn på usikkerhed, og, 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 så er man jo ikke særlig maskulin i virkeligheden. Så jeg synes, jo mere man hviler i sig selv og er bevidst om, at, man, at de valg, man, man træffer, er i overensstemmelse med ens egne værdier. Jo mere man er okay med det, og jo mere man hviler i det, jo mere maskulin synes jeg, man er. Og jeg synes også, det er maskulin nok at indrømme, at man dels kan tage fejl, og dels man har nogle svagheder. Altså jeg jeg er ikke bleg for en om jeg har masser af svagheder. Uh, og ikke det, man sagt, at jeg er super maskulin. Det er ikke det, jeg siger, men jeg forsøger bare at være, uh, være mig selv. Du sagde det også, da vi snakkede sammen indledningsvis til ikke? du laver også dine produkter her, dine podcasts, og du gider ikke længere, eller du siger ikke længere, men du er interesseret i at være den, du er. Fordi det er det nemmeste i virkeligheden også. Mm. Altid skulle foregive at træde ind i en rolle, når man er, uh, når man er til. Det er anstrengende. Og til sidst bliver det lige et 100%. Men mindre du omgås idioter. Det er der, trods alt de færreste af os, der gør det. Så man, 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 kan lige så godt forsøge at være sig selv. Og være bevidst om, hvem man er. Og så være bevidst om sine styrker og sine svagheder. Og jeg synes igen ikke, også som når jeg er chef til daglig for en række medarbejdere, jeg er fandme ikke bleg for, for at indrømme mine, mine svagheder. Øhm, og det synes jeg i virkeligheden er sådan en, en, en måde, jeg, jeg forbinder det, at være maskulin med. Mm. Øh... Jeg synes, det er meget godt svar. Altså, igen, det er jo bare alt, jeg har set på sociale medier. Jeg, jeg ser at mange unge mænd øh, har lidt den der identitetskrise. Jeg øh, mm. føler, at der i hvert fald er, er, er nogle unge mænd, der har... Jeg siger ikke, det er alle. Men jeg føler i hvert fald, at der er nogle unge mænd, der har svært ved at tage øh, den rigtige rolle øh, ja. i samfundet. Men det er måske også fordi både den måde, samfundet er opbygget på nu, og, og den måde, vi, vi lever på i dag, at øh, før i tiden også, når man hvis man bare skruer 500 år tilbage, så er det jo tit, at manden skal ud og være jæger, og man mm. bliver måske hurtigt udsat for nogle ting, der gør en hurtig moden. For eksempel at tage ind i militæret kan jo være, en del af den rejse. Ikke? Jo. Så jeg tror, der er mange, der er svært ved at finde sig til rette i, hvordan er man maskulin ordentligt, og så ja. begynder man at, Så er der nogen, der begynder at de der influencers at være på en bestemt måde at sige, at det er sådan her, man skal behandle kvinder, og det er at behandle mand, der gør sådan her, og det er mandligt, der gør det der. Så jeg synes, det er en relevant snak, og jeg, jeg, jeg ved, at folk er interesseret i det. Og det er ja. derfor, jeg stiller dig spørgsmålet, ja. fordi jeg har ikke, jeg har ikke svaret øh, i, hvordan man er maskulin. Jeg har nogle idéer om det selv, og jeg tror egentlig, det er meget det samme. Øh, også som du siger, det der med at være et anstændigt menneske, og øh, med at være et ordentligt menneske. og Også med, at man, man kan tage ansvar og være disciplineret ja. også på nogle punkter. Især ansvar. Ja, tage ansvar for sine valg, og mm. også tage ansvar for sine handlinger. Og lad nu være med at pivne, når det går ondt for helvede, ikke? for livet gør ondt. Altså, der er alle, der er alle mulige bum på vejen. Der er alle mulige mentale flaskehalse, når vi, når vi bevæger os ned i livets landevej. Og det, vi kan ikke forvente, at vi går igennem livet og valser igennem livet, uden at blive krænket en gang imellem, og uden at blive støttet en gang imellem. Mm. Det kan vi ikke forvente. Nej. Fordi vi støder ind i røvehuller en gang imellem, der ikke er fred, der opfører sig ordentligt. Når vi så møder dem, så må vi få det bedste ud af det. Enten gå igennem dem, eller gå udenom dem. Uh, og, uh, og så bare komme videre og så suge de erfaringer til os. Ikke? Jo. Det værste, man kan gøre, synes jeg, det er at trække en uniform ned, altså trække den, der ændrer uniform, noget jeg mange år, ikke? og trække den, der indre uniform ned over sig, og foregive at være noget andet, end man er. Det bliver super indsomt også, hvis du altid foregiver at være nogen andre. Hvis du sidder på sociale medier, og jeg gør det også selv. Jeg vil selvfølgelig gerne mm. fremstå på en vis måde, men jeg forsøger også at gøre det på en måde, der er i overensstemmelse med min personlighed, og i overensstemmelse med den, jeg er. Men hvis du altid forsøger at afvige, og hvis du altid forsøger at foregive at være en anden, og være et glansbillede, eller være en anden, end du i virkeligheden er, så er det en kamp, du til sidst taber, fordi det bliver og ensomt. Ja, fordi så, hvis du er en anden, så sådan, hvem er den rigtige ja. Thomas egentlig? Så kan man jo ikke, så kan man jo ikke elske den, rigtige dig, altså, fordi så er du altid en anden. Ja. Så det handler om at, at ville sig selv, jo. Ja, men det med usikkerhed, det, for, det forstår jeg også godt, fordi altså, der, er fandme, der er fandme mange der er fandme mange muligheder derude. Ikke? Der er meget information. Altså hver eneste morgen, vi slår øjnene op, så bliver vi jo bombarderet af informationer fra vores forbandede mobiltelefon. Ikke? Mm. Og, engang en gang imellem, så går der lidt popcorn i den op i hovedet, ikke? fordi hold kæft, er der mange impulser, vi får hele tiden. Ikke? Uh, så jeg kan godt forstå, at, at ikke både unge mænd, men også unge kvinder en gang imellem er lidt forvirret, fordi der er også det, vi snakker om før, lidt woke og de ting, det er, ikke? man skal være på en bestemt måde, ikke? og kønsrollerne er også, er også hvad skal vi sige, om ikke under pres, så er de i hvert fald udfordret. Ikke? Altså en mand, en moderne mand, tror jeg, ofte har svært ved at gennemskue, hvordan han skal være og hvad der egentlig forventes af ham som moderne mand. Fordi at vi dyrker et egalitært samfund, hvor vi helst skal have lighed på alle parametre. Og der er jo to sider i den sag for det første, øh, synes jeg, at det er helt okay at man har et, øh, at man har en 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 en, en ligeværdighed imellem. Mm. Men manden bliver noget forvirret en gang imellem, når han på den ene side øh, forventes at repræsentere nogle mere klassiske maskuline værdier, og på den anden side forventes, forventes han også at være den der meget, meget rummelige og og, øh, og, og hvad skal vi sige, øh, den der mand som som fagner alle bløde værdier også. Mm. Så man bliver lidt en gang men usikker på, hvad, den ene, hvad der forventes af ham, især for kvinder. Ja. Og så tror jeg, der er mange mænd, der bare trækker sig, fordi de synes, det er simpelthen for besvært, og de kan ikke finde ud af, hvem de skal være som moderne mand. Hvor maskulin skal man være? Hvor feminin skal man være? Øhm, et eksempel. Altså, jeg var på en date for et par år siden med en, øh, med en, med en kvinde, og, og øh, jeg, jeg, jeg kan meget godt lide at være lidt hvad skal vi sige, traditionelt maskulin, når jeg er ude med en kvinde, det vil sige, jeg holder stolen for hende, hvis hun skal sætte sig ned. Jeg går vi ud af døren, holder jeg døren for hende. Mm. Jeg hjælper hende jakken på, når vi går ud af restauranten. Mm. Det er helt naturligt for mig, jeg synes ikke, det er noget at gøre med, at jeg er sexist, eller at jeg er, er er overhovedet, er overhovedet. <laughs> jeg er macho. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er gode manerer, og det er en respektfuld mm. behandling over for den kvinde, jeg er ude med. Men du ved, det var jo straks, øh, jeg vil ikke sige problematisk, men hun følte sådan lidt, faktisk lidt stødt af det fordi hun synes, jeg var nedladende. <laughs> og, og, det gav jo ikke rigtig mening i mit hoved. Vi havde jo hørt en ganske udmærket date, det er ikke så meget mm. det. Men, men, jeg undrede mig over den reaktion. Og, og hvis det er hvis det er måden, man bliver mødt på i et forsøg på at være mand, det er jo ikke, det er jo ikke, det er jo ikke en stødig opførsel. Uh, men altså, det var den, der hun mente, det var sådan et patriarkalsk det har jeg gjort. Ikke? Nå. Lige, lige maskulin nok. Ikke? Og, og, altså, men så er det jo bare ikke noget match, kan man sige. Nej, nej, for det, for nej, det, nej, på. nej men det var du for. Det var <laughs> ja, ja, ja. Og det var vi så heller ikke vel. Men nej. altså, jeg, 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 det er helt grundlæggende synes jeg, at øh, jeg er fuldstændig med på, det er med lige ret. Og samfundet vil fungere langt, langt bedst, hvis vi har den der gensidige forståelse og respekt. Mm. Absolut. Men lad nu også mændene for fanden... Øh, Være mænd. Være mænd. Mm. Øh, det tror jeg, de er godt af. Jeg tror også, kvinderne får det bedste ud af det. Uh, man har også, jeg har også set eksempler på, på mænd i et forhold, hvor, hvor det er kvinden, der, der fuldstændig kører showet. Ikke? Altså, mm. Et, et skræk eksempel for mig er jo, at når kvinden begynder at lægge tøjet frem på mandens seng, altså hvilket noget tøj, han skal have på, når de skal ud. Altså den skurte skal du have på i aften, mm. skat, og tage det slips på, da, det er langt pænere. Hvis han ikke går med slips, de bukser skal du have på. Nej, de sokker er ikke gode nok, at til de bukser. Du skal have de andre på. Ikke? Oh. Dels er han et skvat, han finder sig i det. Og dels mm. er hun også en kælling, at hun gør det. Og hun ikke lader manden. Altså, hun ikke hvad skal vi sige, lad sin mand være mand, og så mm. siger til ham, hey der det finder du ud af, jeg er sikker på, at du ser dejlig ud i hele ordet. Mm. Men at man trumler sin partner ned i det der, det kan også være omvendt, hvis manden han er over macho og, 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 og en dominerende skiderik, at han også dikterer til øh, sin kæreste, hvad hun skal gå i, og hvor stor hendes bryster skal være. Ja, præcis. Ikke? Ja. Det, går, det er jo også mm. taberagtigt. Ikke? Altså, jo. Så, det så handler om gensidig respekt, det, jo. Det præcis, er det. det er jo og Du mm. sagde det lige selv. Det handler om gensidig respekt, punktum. Altså, hvor svært kan det være?